Jeg kan sige ting på folk. Jeg har den slags evner. Jeg kan for eksempel sidde i toget og se, at hende, der sidder over for mig, godt kan lide klassisk musik. Ikke fordi hun ser sådan ud. Det er noget, jeg kan se inde i hende. Hvis jeg lukker øjnene et øjeblik, kan jeg se billeder af hende. Se billeder af noget, hun helst skjuler. Det er hvis et menneske har brug for min hjælp. Når det sker, ser jeg hen på personen. Det er oftest kvinder, der har brug for min hjælp. Og nikker næsten utydeligt og smiler. Jeg siger uden ord, det er i orden, du er okay. Det er sjældent, at jeg får en taknemmelig respons. Tværtimod. Det har overrasket mig, hvor mange der kan lide klassisk musik og skjuler det. Det er utroligt tit, at når jeg stiller hen på nogen og forsøger at se noget om dem, så er det det, jeg ser. Selv har jeg aldrig brugt mig om klassisk musik. Jeg føler afsky ved den blide energi, og jeg undrer mig over, hvorfor lige jeg skal se alt det klassiske rundt omkring. Forleden var jeg til middag hos en god ven, og jeg sad ved siden af en meget pæn kvinde. Hun var lige noget for mig. Vi begge havde behov for, at vores hjem var en tryg base, hvor man kunne slappe af og være sig selv. Så alting tegnede godt, og jeg er sikker på, at min ven havde tænkt tanken, at det kunne være begyndelsen til noget virkelig godt. Men så skete det alligevel. Pludselig fik jeg et billede. Det viste sig, at hun var en af dem, der kunne lide klassisk musik. Jeg måtte være sikker i min sag, for det ville være ærgerligt at tage fejl her. Hvilken slags musik kan du lide? Jeg hører meget heavy metal. Men så skete det desværre igen, at jeg fik et billede, og jeg vidste, at hun løj for både sig selv